kære Inger Støjberg. Jeg hedder Mogens Nørgaard. Jeg er 57 år gammel. Jeg bor inde på Nytorv, lige ved Strøget i København. Som du kan se, har jeg udsigt til Københavns Byret og det smukke valgsprog med lov skal man land bygge. En ting, du jo sikkert er bekendt med fra dit daglige virke. Jeg kontakter dig her på denne videoblog for at adressere det, du har meldt ud om, at hvis man faster, så går det galt rent arbejdsmæssigt. Som direktør for en 5-8 virksomhed og bestyrelsesformand for nogle flere kedelige virksomheder og alt muligt andet, og som en mand, der også både skriver og sniksnakker en hel del, som alle direktører gør, så bliver jeg godt nok nervøs over det. Hvis det er rigtigt, det du siger der, så bliver det jo en frygtelig tid, vi går i møde. Og jeg har derfor besluttet mig til at kombinere det nyttige med det praktiske og gå på faste. Lad mig vende billedet, hvis jeg kan finde ud af det. Og det kan jeg ikke. Så lad mig i stedet for vise en whiteboard, jeg har her, hvor jeg har tegnet mit vægtmæssige liv ind. Jeg tror, I kan se det nu. Mit liv startede ved cirka 4 kilo, og min mor sagde, at det var ikke tilfældigt, at jeg blev født på Danmarks befrielsesdag. Det var i sandhed en befrielse. Da jeg så er omkring 20, da er jeg i Livgarden, og som en mand på 1,88 må man sige, at en kampvægt på 75 kilo, det er jo ikke møg. Men sådan var man dengang, sej og benet. Og så toppede det her for et par år siden, hvor jeg blev meget direktøragtig, vil jeg sige, og vejede 125 kilo, og vævede med en skøn veninde, Pia, hvem der kunne tabe sig hurtigst og sådan noget. Og så fastede jeg som en gal i en måned eller to, sådan en 2-3-4 dage ad gangen, og kom ned på 100 kilo. Det tog, ja, jeg tror stort set det tog et par måneder. Så har jeg holdt det i et stykke tid, og nu er jeg desværre kommet op på 105 kilo igen, hvilket er forfærdeligt. Og jeg vil egentlig gerne ned på de 95. Så det er historien. Altså, om jeg så må sige, spise, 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 faste. Spise forsigtigt, spise uforsigtigt. Og nu kunne jeg godt tænke mig at faste igen. Men jeg vil også sige, både for Danmarks skyld, men også for at markere, at jeg som ganske almindelige dansker, bliver bekymret, når du fortæller, at i hvert fald muslimer ikke kan tåle at faste. De kan ikke passe deres arbejde. Så. Jeg husker ikke min fasteperiode som en periode, hvor jeg ikke kunne passe mit arbejde. Og jeg vil også lige gøre opmærksom på, at jeg jo faktisk slet ikke spiste noget, hvorimod for eksempel folk, der overholder ramadanen, de må jo godt spise noget om aftenen. Jeg kunne tilbyde, at jeg følger en alternativ kur, jeg selv har opfundet, som hedder NFOB-kuren. Den kan jeg lige beskrive i morgen. Men nu starter jeg fasten. Jeg har ikke spist overhovedet i dag. Jeg har drukket vand og lidt kaffe. Og så får vi se, hvordan det går. Jeg vil veje mig første gang i morgen tidlig i forbindelse med den video, jeg laver der. Og så får vi se, hvordan det går. Og om jeg overhovedet har kunne arbejde. Tak, frøken Støjberg. Vi snakkes ved.